Velkommen til lektion 3, overblik over sociale medieplatforme og deres algoritmer. Du har sikkert hørt meget om kunstig intelligens på det seneste, men vidste du, at AI har formet din online-oplevelse siden Netscape Navigators tid? Fra TikToks For You-side til dit LinkedIn-feed bestemmer AI-algoritmer, hvad du ser, hvornår du ser det og hvor ofte. At forstå, hvordan disse algoritmer fungerer, er nøglen for alle, der ønsker, at deres indhold bliver set. Især for marketingfolk, indholdsskabere og brand. I denne lektion vil vi udforske, hvad disse algoritmer er, hvordan de former brugeroplevelsen, og hvad hver af de store platforme prioriterer, når de rangerer indhold. Hvad er sociale mediealgoritmer? Lad os starte med en definition. En social mediealgoritme er et system, som oftest drives af AI og maskinlæring, der afgør, hvordan indhold sorteres, rangeres og vises i dit feed. Dens primære mål er at levere relevant og engagerende indhold, så du bliver ved med at scrolle. Og her er sagen. Ingen to brugere ser præcis det samme feed, selvom de følger de samme konti. Algoritmerne tilpasser din oplevelse baseret på din tidligere adfærd. Synes godt om delinger, kommentarer og tid brugt på opslag. Disse algoritmer lærer hele tiden. De tilpasser sig hver gang du ser en video, springer et opslag over eller følger nogen ny. Som brand eller indholdsskaber er det at vide, hvordan man engagerer sig med disse systemer, forskellen på synlighed og usynlighed. Hvordan fungerer algoritmer på sociale medier? Kerneprocessen er enkel. 1. Analyser din tidligere adfærd. 2. Bedøm nyt indhold baseret på forventet relevans. 3. Ranger og vis det indhold i dit feed. Hver platform bruger lidt forskellige rangeringskriterier, men nogle almindelige signaler inkluderer, hvor hurtigt et opslag får engagement. Typen af indhold, video, billede, link osv. Dine tidligere interaktioner med skaberen. Aktualitet og relevans i forhold til aktuelle tendenser. Lad os gå platform for platform og analysere det. Oversigt over platformalgoritmer. Del 1. Instagram. Instagram bruger forskellige algoritmer til forskellige sektioner. Foder. Ser på din aktivitet, likes, kommentarer, opslagets popularitet og dit forhold til den, der har skrevet det. Historier. Prioriter de personer, du interagerer mest med. Udforske. Fokuser på højt engagement og indhold, du sandsynligvis vil interagere med. Jul. Prioriter underholdning, gennemførelsesprocent og videredelinger. Bonuspoint for at bruge trending lyd. På Instagram er hurtig engagement og underholdningsværdi det vigtigste. TikTok. TikToks algoritme er fokuseret på opdagelse, hvilket betyder, at det handler om at finde indhold, du vil elske, selvom du aldrig har set skaberen før. Rangeringssignaler. Brugerinteraktioner, likes, seertid, delinger, videoinfo, billedtekster, lyde, hashtags, enheds- og kontoindstillinger. Sprog, placering. Bemærkelsesværdigt er det, at antallet af følgere ikke er en faktor. Små skabere kan gå viralt med det rigtige indhold, fokusere på trends og engagement. Facebook. Facebook rangerer opslag efter, hvem du interagerer mest med, venner, sider og grupper. Den type medie, du interagerer med. Din sandsynlighed for at kommentere eller reagere, uanset om et opslag er informativt og meningsfuldt, skaber indhold, der fremmer meningsfulde interaktioner, især delinger og kommentarer. Gennemgang af platformalgoritmer, del 2. YouTube. YouTube handler om seeradfærd. Videoer, du har set eller syntes godt om, emner, du bruger tid på, seervarighed og fastholdelse, engagementskommentarer, likes og dislikes, trends for shorts, lyd og hashtags skaber indhold, som folk ser hele vejen igennem. Sigt efter stærk kundefastholdelse og titler, der tydeligt afspejler dit emne. LinkedIn. LinkedIn fokuserer på professionel relevans, din relation til brugeren, indholdskvalitet og kommentardybde, fællesskabsværdi for eksempel. Gennemtænkte diskussioner, din aktivitet, grupper, færdigheder, interesser. LinkedIn foretrækker kvalitet frem for viralitet. Målet er at uddanne, informere eller inspirere professionelt. Tidligere Twitter For You-feedet rangerer opslag baseret på brugerforbindelser og interesser, opslagets popularitet, især i dit netværk, troværdighed og sikkerhed, samt reduktion af spam. Opbyg troværdighed og engagement inden for din niche. Tråde og diskussioner hjælper. Pinterest er mere en søgemaskine end et feed. Pins gemt og genpindet. Metadata og søgeord. Engagement, især redninger.
Fokus på SEO-stiloptimering og rigt visuelt indhold med tydelige metadata. Tråde tidlig platform, men vokser hurtigt. Prioriterer interaktion, historik, likes og visninger. Poster popularitet, engagement momentum, fokus på let interaktivt indhold og tidlig tiltrækningskraft er vigtig. Hvordan man arbejder med algoritmer på sociale medier. Nu hvor du forstår mekanismerne, er her 7 vigtige tips til at tilpasse dit indhold til enhver algoritme. For det første, kend dit publikum. Forstå, hvad dit publikum værdsætter, og lever det derefter konsekvent. 2. Brug social SEO. Søgeord og billedtekster, alttekst og hashtags øger synligheden. 3. Send på det rigtige tidspunkt. Tidlig engagement er vigtigt. Opslå, når dit publikum er mest aktiv. Opmuntre til interaktion. Stil spørgsmål, lav afstemninger og svar på kommentarer. Algoritmer elsker samtaler. Eksperimenter regelmæssigt. Prøv nye formater. AB-testposter. Spor, hvad der klarer sig bedst. Opslå flere videoer. Kortformatvideoer prioriteres på næsten alle platforme i dag. Rid de rigtige trends. Forbliv autentisk, men ignorer ikke platformtrends. Brug trending lyd, udfordringer eller hashtags, når det passer til dit brand. Algoritmer på sociale medier er ikke din fjende. De er din mulighed. De er designet til at give brugerne indhold. De er interesserede i. Hvis du skaber indhold, der er værdifuldt, engagerende og i tråd med din målgruppe, vil algoritmerne fungere til din fordel. Lad os opsummere. Hver platform har unikke kriterier, men de prioriterer alle relevans, engagement og fastholdelse. Du behøver ikke at hacke algoritmen. Du er nødt til at forstå det. Brug video, interager med dit publikum og test, hvad der virker. Opgave. Vælg en platform, du bruger, og undersøg dit eget engagement. Hvilke opslag klarer sig bedst? Hvad tid postede du? Hvilket format brugte du? Brug det, du har lært i dag, til at forbedre dit næste indlæg. Og nu har vi med succes afsluttet vores første modul om AI-drevet markedsføring på sociale medier. I vores næste modul vil vi få en forståelse for data fra sociale medier. Vi ses der.